Min målsætning er bare at gøre mig selv stolt, og det har jeg seriøst gjort hver eneste dag, jeg har lagt mig selv i seng, og jeg har krydset alle bukser af. Når min fod rammer scenen, og jeg ved, i 1,5 år, der har jeg gjort alt, jeg overhovedet kunne, så har jeg vundet. Målet er, at man kan mærke, at alle atleter får en god oplevelse, og at de går derfra og tænker, at det var det bedste show, jeg nogensinde har været til. Mine damer og herrer, velkommen til Ansø. Open Danish Championship. Førstepladsen og dette års vinder. Er der et sted, I tænker, der går nice at have det med? Vi skal bare stå op og væggen et eller andet sted. Bare et eller andet sted, vi skal have bord hernede også, og så organiserer vi det, så bare lægge det. Så. Jeg tænker bare, det er et sted, hvor de ikke går i stykker. Hvis du bare stiller det op på døren derhen. Ja. Så klokken er så. Keep yourself hydrated. Så laver vi en Hvorfor pakker vi alt ind i plastik? Vi har smurt og sovskulør over det hele. Okay, alle atleter får goodie bags. Der er en shaker. Der er nogle vitaminer. BCA. Proteinpulver. Hotblood. Bandesøj. For Cytec. Så er der en masse bar for body level. Og lidt flere shakers. Ja, vi har lydproblemer. Har vi ikke? Nej! Hej! Det får aldrig med at gå på. Men det er ikke sjovt. Prøv at se dig sidste gang klokken 2 om natten. Ja. Ingen sukker. Masser af god. Jeg har også lavet en til dig. Til mig? Smukt. Jeg sender det billede til, så bliver hun bliver rigtig glad. For søde. Nå ja, du har også en. Hvad står der? Kommer Sønderjyllands Symfoniorkester, de bliver altså sat lidt til siden i dag. Så er der det, ikke? Hvad er det, der skal ske her om lidt? Vi har registrering og indvejning. Det betyder, at alle atleter de kommer til at blive legnet op i kø her. Og så skal de simpelthen ind og basically bevise, de er, hvem de siger, de er. Vi har styr på alting praktisk up front, så de skal egentlig bare ind, og så skal de vise ansigt, og så skal de vide, om de skal til koreograf eller ej. Der vælger vi ekstra folk ud. Og ja, så får de goodie bags og t-shirts. Alt godt. Så første møde med atleterne. Og hvis du gider at træde på vægten. Det er 30. Så er der 74 her. Yeah, buddy. I morgen der kulminerer det hele, og altså, det er vanvittigt. Det er fucking vildt. Mit navn det er Gustav. Jeg er 24 år gammel, og jeg skal stille i klassisk fysik og bodybuilding. Jeg har været på prep i 1,5 år. Jeg startede på 105 kilo, og nu var jeg nede og 70 kilo, så 35 kilo har jeg smidt på det her 1,5 år. Jamen altså, som min coach siger, så er jeg jo en maskine, så altså det har kørt ret godt. Og så var der et tidspunkt, hvor det ligesom gik lidt galt, hvor jeg jonglerede mellem prep, studie, 2 arbejde og en kæreste. Og det var ligesom der, hvor
jeg ligesom også lærte det her med, at det var vigtigt også at sige, hvordan jeg havde det. Fordi jeg lukkede bare lidt ned der, men der var simpelthen for meget, og jeg kunne ikke kapere det, så jeg tog 7,5 kilo væske på en uge. Mig og kæresten, vi gav hinanden plads, fordi vi begge var presset, og jeg sagde det til min arbejdsgiver og kom lidt ned i timer der. Og så bum, så tabte jeg al væsken og sådan noget. Så det der med at mærke efter, hvilke signaler ens krop sender til en, og hvornår er noget for meget. Og også det der med, man behøver ikke at være en mand, og så lade være med at sige noget. Altså sådan, hvis man har det dårligt, så skal man også sige det, så dem omkring en ligesom kan hjælpe en. Jeg altid har følt, at jeg har quittet, eller jeg har stoppet, når presset er blevet stort nok. Så målet med preppen var, at jeg ville bevise over for mig selv, at jeg ligesom sådan, jeg kunne gå hele vejen. Jeg har lært rigtig mange ting om mig selv under den her prep her, i forhold til, altså hvor meget man kan presse sig selv, men også hvad man kan holde til, og psykisk, og man ikke altid bare kan lukke ned og køre videre. Er det lykkenummeret? Ja, det er lykkenummeret, det er lykkenummeret. Den screening-testen, som vi gør først, det er først bare en sådan initial test, som har til hensigt for at se, om der er nogen, der har nogle reaktioner på de dopingspørgsmål, som stilles i testen. Men hvis der er nogen, der får nogle reaktioner, så betyder det ikke nødvendigvis, at de lever om det. Så i sådan et tilfælde, så bliver de retestet med en mere træfsikker test lige på det, som de får reaktioner på. Og den testen er det, som man kan definere som en løgntest. Den andre er en screening-test for at se, er der ikke nogen særlige reaktioner på nogle af de spørgsmål, som gælder doping, så ser vi det. Herinde polygraf, det foregår, når man normalvis, så kan man godt komme ind ad døren. Men han sidder herinde, og det vi skal bare altså lave sådan en underskrift, og sådan en fætter her, og så er du faktisk good to go. Så du kan bare komme ind. Man har jo mange flere polygraftesten, end man gør i urin, fordi det virker meget større vindue. Man kan teste mange flere ting, end man kan gøre i en urintest, for den er lidt mere selektivt. Man tester for det meste, men ikke for alt. Og så er der altså en vindue, der ved en urintest, for eksempel, det er bare nogle ting, kan man bare opdage de sidste dage. Nogle ting kan man opdage længere tid tilbage, men med polygraftesten, så kan vi teste hele perioden. Du har lige været til polygraftest. Ja. Hvad var det? Nice. Men det var meget fint. Altså, han var jo sød og venlig og rar. Det var bare sådan lidt... Man sidder bare der sådan her, trækker vejret og på og svarer. Hvad var det første spørgsmål, du fik? Det var, har du nogensinde snydt i en test? Og hvad svarede du? Ja. Jeg hedder Maria, jeg er 24 og jeg stiller i wellness. Det har været udfordrende at vælge sig selv til. Men jeg synes også, det var mega lærerigt, og det er noget, som jeg ikke ville have været foruden i hvert fald. Ja. Du siger, at du skulle vælge dig selv til. Hvad er det for noget? Jeg har skulle erkende og sådan gøre det klart for mig selv, det er okay at vælge mig selv til. Og ikke at skulle være noget for alle andre, før jeg ligesom også formår at være noget for mig selv. Jeg tror, jeg har været lidt for god til at skulle facilitere nogle gode rum for andre mennesker, og sådan sørge for en god stemning og et vis energiniveau også altid. Og så tror jeg, jeg har måttet lære. Det er nok nogle selverkendelser, jeg har haft inderst inde, men sådan prep har jo fået mig til at virkelig må tage fat i de ting og være sådan, gud, jeg skal værne om min energi, det er okay at sige fra, det er okay at vælge sig selv først nogle gange. Men det betyder ikke, at man skal være et dårligere menneske, eller give afkald på relationer, eller alt muligt af den grund. Det er showdag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker på at kramme min mor lige nu. At kramme min mor, er det ikke åndssvagt? Det er fordi, jeg savner hende. Men jeg tror, jeg glæder mig allermest til at sådan, skulle stå bagved og få at vide, nu går du ind. Det tror jeg bliver syret. Ja. Jeg tror, at man sådan på prep virkelig sådan finder ud af, hvem er dine personer. Og man kommer jo virkelig ind til sådan et punkt i sig selv, hvor man er lidt sårbar og sådan lidt lille, og sådan, jeg har brug for den der... Jeg har lige pludselig følt mig som et lille barn på nogle punkter, hvor jeg har brug for en moderlig omsorg. Og jeg bor langt væk fra min familie, så sådan tanker om at kunne kramme dem efter scenen er sådan... virkelig dejligt.
min målsætning er bare at gøre mig selv stolt, og det har jeg seriøst gjort hver eneste dag, jeg har lagt mig selv i seng, og jeg har krydset alle bukser af. Ja, og det tror jeg er det, der gør, at man også kan stå og nyde dagen, uafhængig af placeringen, uafhængig af, hvad andre må synes om dig, ikke? Jeg skal kæmpe. I lige måde. Er du blevet større? Nej, slet ikke overhovedet. Så få drukket noget af det for. Man skal skære ud i pap for hende. Ej, prøv at se, den matcher også. Alt matcher, det er perfekt. Det er meget fint. Vi er rekordmange deltagere. Vi vil lige sætte op. Og med alle, der har været til indvejning og så videre, så har vi 239 startpositioner. Det er flere, end der var til EM. Så vi give hånd for det. Vi har flere penge end nogensinde, som præmier i overalls. Man vinder 5.000 kroner, hvis man vinder overall. Vi har årets naturlige atlet. Årets naturlige atlet, det er en kombination af alle klassevindere, som til sidst samles i en stor overall. Og så er det faktisk både publikum, dommerne og folk på livestreamen, der går ind og stemmer med. Så det vil sige, at det gælder om at vinde sådan en People's Champ. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Men det var egentlig ikke det skulle handle om. Hvis I kigger på dem her. Det her, det er en guldmedalje. Og der er kun 26 personer ud af 240 chancer, der vinder sådan en her. Det betyder, at der er chance for, at der er rundt regnet 214 personer, som går hjem, som måske ikke følte, at det var en succes, det her. Det tror jeg er sindssygt vigtigt, at I lige tænker over. Fordi I har alle sammen knoklet lige hårdt. I er alle sammen gået jeres skridt, lavet jeres cardio, trænet hårdt, spist alt for lidt mad, alle de her ting. Så er det kun en succes for de her 26 personer, der får sådan en guldmedalje her. Jeg synes virkelig, vi skal overveje det her med at fokusere på, okay, jeg er her, jeg kan ikke gøre mere, jeg har knoklet røven ud af bukserne. Og bare det faktum, at jeg nåede hertil, til trods for, at man måske flere gange har lyst til at give op, man har måske lyst til at kaste håndklædet i ringen, så endte man med at stå her alligevel. Så jeg synes bare, at I skal bruge en lille smule energi på at tænke over, ved I hvad? Det handler faktisk ikke om det er guld, sølv eller bronze. Selvfølgelig er det fedt at vinde. Men der er også noget i, at man bare blev ved, og man kom hertil. Og der er rigtig, rigtig mange mennesker, som faktisk ikke kan gøre det, som I har gjort. Tro det eller ej. Så jeg synes bare, I skal bruge noget energi på at gøre jer klar til i morgen. Og ligegyldigt hvad udfaldet er, så længe I giver den alt, hvad I har, så er det faktisk en succes. You live in a different world. Vild med de add-ons, der kommer for hvert år. Altså for eksempel i år, der er lidt mere gang i byen, så der er røgkande. Det er bedre end sidste år. Det vil jeg mene, ja. År, der har jeg gjort alt, jeg overhovedet kan. Når jeg ser mig selv i spejlet, så ved jeg, jeg kunne ikke have gjort én ting anderledes. Altså jeg rammer mine steps hver dag, min søvn hver dag, jeg tracker min mad hver dag. Altså alt, salt, væske, altså du ved, alt er blevet tracket. Og jeg har krydset alle bokse. Jeg vil bare gerne kunne træde på den scene og være sådan, fuck, jeg gjorde alt mit bedste for at stå her, og nu nyder jeg det. Det kan godt være, at man ikke får en podieplads eller sådan noget, men det er ikke noget, jeg kan ændre på, eller ej, jeg kan ikke, hvis der kommer en eller anden freak, som, altså sådan er det jo.
quarter turn, face to rear. So here's right, 27. It feels like I'm dreaming right now. Wow! Prøv jer som en lys på publikum, mine damer. Prøv at se, hvad der sidder og holder på. Det er så vildt! Så jeg ud af mig sikre mig, at du rigtig er fat i det her. Det er super, det håber du. Og det håber jeg også. Så lige om lidt vil du forstå, hvorfor. Jeg har en pris, der skal overrækkes til dig. Og jeg har også nogen, der gerne vil overrække den til dig. Til dem af jer, der ikke ved det, så er jeg Katrines kæreste. Jeg har fået lov til at overrække en helt speciel pris, som jeg kunne overrække dig lige hvor jeg ville. Men jeg synes, det skulle være her. Og det synes jeg, det skal, fordi UDC og DFNA gør så meget. Og på denne her scene kan drømmen komme til virkelighed. Og netop drømme, det håber jeg, at du vil gøre med mig resten af livet. Og derfor vil jeg gerne spørge dig, Katrine, om du vil kigge på med mig. Førstepladsen og dette års vinder. Så jeg vil gerne have alle tidligere vindere på scenen. Alright. Hold da kæft, mand. Vi fik på faktisk 4,5 minutter 733 stemmer. Fuldstændig vanvittigt. Ja, det er bare godt gået. Og der var to, der lå rigtig, rigtig tæt. Rigtig, rigtig tæt. Men, skal vi sige de to? Alright, der var to, der lå rigtig, rigtig tæt. Og det var faktisk Oliver Gerdes og Maria Rødtger. Oliver Gerdes, han fik 116 stemmer. Det er fandme flot. Maria Rødtger, hun fik 164. Og så tog der ned Maria Rødtger! So great. I'm just grateful that all the hard work paid off, to be honest, because sometimes you're in the prep and then you're suffering, like every muscle hurts and everything's like just horrible and you're just crying without any reason. And these are like the moments where it just pays off, where you know that's the reason I'm doing it. Because sometimes we're like at the bottom, you're doubting why you're doing it, but I think that's the reason. So thank you so much. Thank you, really. Thank you. Jeg har det på 1000 forskellige måder. Jeg har det dejligt, jeg har det... Det er skørt, det er meget skørt. Der er 1000 ting, der sådan
Det er svært at beskrive. Jeg er lettet, jeg er glad, jeg er træt, jeg er oppe at køre. Alt. Det har været så fedt. Jeg tror, jeg skal hjem og spise en is, men jeg har lige spist sushi, så jeg er lidt fyldt, så jeg ved ikke, om det kan godt være, at jeg bliver nødt til at gemme isen til i morgen. Det synes jeg, det er sejt, ikke? Kom her. Tak. Jeg vil sige, at den her sal og det her crew kan noget, som jeg ikke har prøvet tidligere. Man er ved at være så godt synkroniseret lige nu, og har nogle fuldstændig sindssyge sådan optikker på hinanden, og vi ved, hvor hinandens løbebaner er, uden at vi skal til at snakke om tingene. Og det synes jeg, det er vildt. Helt fantastisk. Og så kronen på værket, den afslutning med 70 tøser på scenen, og en sal, der kl. 21 står op. Jeg har aldrig oplevet noget lignende i de 40 år, jeg har været i sporten. Verdensklasse. Når jeg træder på en scene med folk, der skal på en scene og præsenteres, at de går med et større smil, end da de kom, uanset placering. Fordi så ved jeg, at vi har givet dem det bedste, vi havde, og vi kunne give dem. Og de har også givet os det bedste. Så der er ingen tvivl om, at de her atleter og de her deltagere, hvis de har haft en fed dag, så har vi også kunne mærke det, og det kan publikum også mærke. Blev det en succes? Ja, det blev det sgu. Helt vildt, tak. Superb show, yeah, probably one of the best shows I've ever been to. To be fair, the wellness category that was huge. It was a really good category, really good standard. Some of the bikini classes were really large, and those were really good standard as well. And to be fair, the juniors, they were really good. To be honest, all of it was really good. Fandme et godt show. Jeg føler, at vi lavede det bedste show so far, og det vilde er, at vi har lige haft ODC, eller det er så et år siden, ikke? Men vi har haft ODC, og så havde vi EM et halvt år efter, og så nu har vi igen ODC et halvt år efter det igen. Det er allerede et halvt år siden, vi lavede EM. Jeg føler sådan, kvaliteten af produktionen og hele setupet er bare steget sådan helt ekstremt, sådan siden forrige ODC, men også siden EM. Så jeg synes faktisk det var bedre i går, end det var til EM, sådan en produktionswise. Det var mere professionelt. Bedre scenelys, bedre præmier. Jeg synes sådan rent production, så var det bare meget federe. Noget, der var rigtig fedt, det var, at der var publikum til 21.30 i går. Da Mikkel Muhl, han ligesom havde alle bikiniklasserne på, og vi skulle til at i gang med præmieoverrækkelsen, så fik han alle i publikum til at rejse sig op. Og der var jo seriøst fuld sal næsten kl. 21, og normalt så, også til vores shows, plejer der at være tomt kl. 21 om aftenen, altså fordi det er sådan, folk er trætte, de har været til show i 13 timer, at folk vil bare gerne hjem. Så det var ret unikt. Man kunne også godt se, at folk sad bare med rand under øjnene til sidst. Altså. Det var et langt show, ikke? Der var så mange atleter, der kom og sagde, at det var bare en pissegod oplevelse. Og det er det hele handler om, ikke? Så det er jo ikke så meget om produktionen og hvor flot lys der er og sådan ting. Det handler om atleternes oplevelse, ikke? Så det var meget sådan sigende. Der var mange folk fra udlandet, som kom og sagde sådan, det var det bedste show, de nogensinde havde været til. Folk, der havde stået til flere verdensmesterskaber og så videre. Så det var sgu fedt. Der var mange i branchen, som sådan roser for, at vi kommer og spørger, om alle er okay, og om de mangler noget. Det er jo i virkeligheden helt forfærdeligt, at den her branche er sådan. Det var sgu da ekstraordinært, at de spørger, hvordan vi har det. Jeg tror bare, i vores sport er det måske ikke så normalt. Der er det lidt mere bare passe dig selv, få lov at stille ind på scenen, ikke? Det ville næsten være underligt, føler jeg, hvis man ikke lige gik rundt og spurgte, om folk havde alt, de skulle bruge. Antidoping gik godt. Der var ikke som udgangspunkt nogen issues overhovedet. Vi fik testet mange med urin, rigtig mange med polyggraf. Antidoping crew var glade. Jeg føler, at vi har en kæmpe opgave foran os, for nu er det blevet så stort nu, bodybuilding, at lige pludselig er der rigtig, rigtig mange juniorer, som stiller op. Og jeg ser rigtig mange, som så til gengæld tidligere kommer ind i sporten, som måske ikke helt er klar på det her øgede kropsfokus. Og det kan være, at de bliver en lille smule forvantet til at være i den her sindssyge form. Så efter konkurrencen kan det godt være svært lige pludselig at skulle have en normal krop, og så stadigvæk være god nok, så at sige. Så det tror jeg, så føler vi har et kæmpe arbejde for ligesom at informere og være gode til ligesom at hooke op med sportspsykologer, som vi allerede har gjort, så vi sikrer, at folk får at de også mentalt har det godt på den anden side af konkurrencen. En ting er, hvordan har de det op til, så er der til selve konkurrencen, men så er der også perioden efter. Man kan sige, perioden efter, det er jo langt hen ad vejen, er det jo trænernes ansvar, men hvis vi kan facilitere, og vi kan bryde nogle barrierer for, at man tidligere får for eksempel hjælp til at snakke med nogen, eller tør at sige højt, at man synes, det er svært, at det ikke bliver noget, der bliver demoniseret, men noget, der bliver sådan helt fuldstændig normaliseret, at det er svært efter konkurrence, om det er, at man har
lidt sværere forhold til kosten, fordi man har været restriktiv meget længe. Sådan er det jo. Det er sværere. Hvis man har mange garvede folk der er masters, eller i hvert fald bare open class seniorer, de hviler lidt mere i sig selv, og de er frontalklapperne her groet sammen. Man er mere sådan fattet omkring de her ting. Men hvis man er junior, og man lidt for tidligt begynder at få et forværret selvbillede, det ved jeg egentlig ikke, hvor godt jeg har det med, at vi skulle bidrage til det. Så der har vi kæmpe arbejde. Vi gør rigtig meget for det, men det er noget, jeg fortsat vil lægge lige så meget fokus på, som hvor pæne medaljerne er, og hvor mange præmiepenge der kommer. Så det er sådan missionen fremover for DFNA, det er, at der skal sgu også være en eller anden form for, om det er en hjælpepakke, eller hvad fanden det er til efter scenen. I hvert fald et eller andet at være god til at italesætte de ting, som også er svære. Der vil vi gerne tage ansvar for. Så det er jo egentlig, det er jo nok det største, tror jeg, der sådan er målet fremover. Men altså det der med et show, det har vi sgu nailed down. Det var sgu godt i går, det vil jeg sige. Hvad vil du sige til den atlet, der måske ikke fik den placering til HV på? Alle folk, som er placeret uden for top 5 for eksempel. Ligegyldigt, hvordan de andre ser ud. Hvis du er i dit livsform, så kan du ikke gøre mere. Så hvordan du placerer, det handler mere om, hvem der møder op på dagen. Så man skal ikke lægge for meget vægt i det her med de her placeringer. For det kan også være, at man bare havner i en klasse, hvor at alle de andre, de kunne ikke lige holde deres diæt, og så vinder man. Men det gør ikke nødvendigvis, at det føles bedre. Det gør ikke, at du er en bedre bodybuilder. Hvis du havner i en klasse, hvor alle de andre de har 10 års mere erfaring end dig, så bliver du ikke en dårlig bodybuilder, hvis du står som newcomer og kun kommer på, lad os sige, en 8. plads. Så mindre fokus på, hvordan du placerer. Selvfølgelig er det en konkurrence, og målet er at placere højt, så man kan kvalificere til ting og kalde sig Danmarksmester, men når alt kommer til alt, så hvordan du placerer ændrer jo ikke på, om du står i dit livs form, og det er det, der sådan skal være succeskriteriet. Og så er det jo bare med at dø på, og forhåbentlig kan det give noget benzin på bålet, hvis man ikke placerer, som man ønsker, som kan være motivationen til at gå ned og løfte nogle tungere vægte, og så kommer man forhåbentlig igen og kommer i mål, kommer på top 3 måske. Det er præcis det tanker. Vi ses i 2026.